Hej og velkommen til Fialas video her, som handler om specifikt om, hvor jorden står lige her nu. Og det handler om, at vi stadig søger imod sandheden. Vi søger imod healing. Vi arbejder og skal søge imod den her healing. Kost dig sandhed, kærligheden til dig selv. Ind og blive ren i hjertechakret, i sjælen. For netop at, ja, fordi at, for at kunne kommunikere klart, rent med livet, med andre i livet fremadrettet, kontra manifestere dit liv i renhed og sandhed. Fordi hvis du ikke får manifesteret dit liv herfra, så vil du stadig være sårbar i forhold til de skygger, der stadig vil ligge på jorden. Men når du bliver stærk, og når du bliver fri, så vil du glide af på de her skyggesider, og så vil du glide af på tiltrækning af andre mennesker, som rummer skyggesider, etc. Ellers vil du blive ved med at have en tiltrækning til at komme hen til måske de forkerte mennesker, det forkerte indhold. Og det er den, vi alle sammen gerne skulle frigøre os for på det plan, vi selvfølgelig kan. Vælge til, etc. Og det er det, der er gunsten for livet her nu. Og jeg har trukket nogle tarotkort, som jeg tolker det her ud fra, og noget orakelkort. Vi starter lige med Eight of Swords, som jo er lufttegnets kort, som jo handler lige nøjagtigt om skygger og skyggesider og mørket. Og I kan se, der er, altså, tredje dimension, hvor mange her låst i en form af ikke at formå at kommunikere, ikke formå at vælge til, ikke formå at omgås med mennesker på det rigtige måde, fordi vi ikke selv var det inde i os selv. Altså hvis vi ikke var gode til at kommunikere med os selv, altså har lært det, hvordan skulle vi så være gode til at kommunikere det ud i verden? Hvis vi ikke er gode til at manifestere vores liv, så kan vi ikke opnå det gode ude i verden. Så det er sådan en verden nu her, der beder dig om at komme ind og arbejde dybt imod din sandhed, dybt imod. Der er måske også ærlighed indenfor jer indover, og selvfølgelig også kærlighed. Og der er også om, ja, netop for at manifestere, fordi når du vælger dig selv til, når du bliver stærk på dine områder, som er manifestation, valg, kommunikation, jeg vil have det bedste, jeg vil være det bedste, etc., så er det, du trækker dig selv ud og bliver stærk og kan hele, arbejde imod healing af dine skygger. Og når du er skyggefri, så vil du ikke, jeg er ikke så smart, jeg sidder herude i dag, så vil du ikke tiltrække skygger, og når der ikke er nogen skygger, så er der ikke noget modstand. Der er kun én modstand på jorden, der er lys, der er mørke. Og mørket er selvfølgelig modstanden, og lyset er selvfølgelig kærlighed og sandheden. Så livet er egentlig ikke så svært. Det er skyggerne, der får os ind i skygger, og går ind og manipulerer, går ind og laver en masse forskellige, altså provokationer til, imod os sjæl, så vi tror, at livet er ufattelig svært. Det er det slet ikke. Men det er det, når vi er fyldt op med skygger. Jeg har også lige Page og Wands her. Det er ildtegnets kort, og Page, det handler om et nyt kapitel. Så her i den her tid lige nu, der skal du ind og understøtte det nye kapitel i at blive hele din sandhed. Du skal ind og virkelig få løftet dit liv herfra kontra hele det, der holder dig tilbage. For det, der holder tilbage, det er mangel på healing. Det er mangel på det, der har været i dit liv. Det tunge, der ligger i rodchakret heroppe. Du kan se en rød farve heroppe. Det er rodchakret, som ligger i bunden af dit korps, af din krop her. Det hele opbygning af født familie, og hvad du har oplevet der, og så måske tidligere parforhold, whatever, hvad du har mødt i sygdom. Alt, hvad du har mødt igennem i dit liv her indtil nu. Så et nyt kapitel her, som siger, at nu skal der gøres op. Vi er klar til at rykke fremad her, fra i den her tid, og til at slippe det for evigt. Det er nu, vi først begynder sådan, at kan få sådan hele roden med op, få det hele med, så vi
også for tredje dimension, også der er født i dem på 20 år i dag, har måske ikke særlig meget, men så of 30, 40 og 70 har mere og mere, det har været tungere og tungere, de har fået mere tungt og tungt, hvis de ikke har formået at forløse det, hvis du ikke har formået at forløse det løbende igennem livet. Så der er sådan en oprejsning, men også en ja, der er noget arbejde, der skal gøres. Jeg trækker lidt ekstra kort på den der, på de to kort der. Får jeg igen i Warrens kort, igen ildtegnene. Så der er noget med at gøre sig klar til dit eget forsvar. Aldrig kamp, aldrig kæmpe med i livet. Det gjorde vi i 3. dimension. Ingen kamp, men forsvar. Det vil sige, at du stiller dig stærkest i dit liv. Du har det fedeste job, du vil have. Du finder ud af, hvad der gør dig lykkelig i dit job. Lykkelig, hvor du bor. Lykkelig i partnerfolk. At du arbejder indad, fordi det er der, du sejrer. Det er der, du både sejrer ude i den fysiske verden, fordi alt, hvad der kommer indenfra af sandheden i dig, kan du sprede ud i det virkelige liv og ud i det fysiske liv. Og det er der, du skal have for at lære, at vi kan ikke tænke os til det. Vi kan ikke bare købe os til noget. Vi kan ikke bare, der skal arbejdes indad med healing, og forlade nogle ting, slette nogle ting, for at du bliver helheden. Og så kan du tiltrække det lidt ude i verden. Også i 5. dimension herfra. Og resten af dit liv. Så her med også med alt det her, så er der også et velsignet kort. Så der er noget med din spirituelle rejse og tiden her. Noget med velsignelse. Noget med... og se fremtiden. Hun kigger imod fremtiden. Hun kigger med sit måske tredje øje, det spirituelle øje, pandechakraet. Det vil sige, hun bliver intuitivt guidet. Du bliver intuitivt guidet her i den her tid til at... Jeg skal have noget af det kort, der skal lidt mere. Så jeg lige ind. Vi skal have The Fool med ind over her. Så vi har velsignet kontra The Fool. Så det er sådan en kontrast. Farverne er jo ens spirituelle farver. Og vil du være The Fool og ikke tør tage det her sidste spring, eller den sidste healing, den sidste del af det, der er for det her liv, for at blive din sandhed, din egen kærlighed. Stå i fuld kærlighed, stå i fuld sandhed. Tiltrække det resten af dit liv. Forestil din krop, hvis den begynder at tiltrække det, fuld særlighed, sandhed. Så har den svært ved at blive syg, så har den svært ved at komme i ubalance, så står den bare stærkt. Så det hele hænger sammen. Krop, sind og sjæl, livet herude, dit indre, alt hænger sammen. Så hvis velsignelsen er her nu til, at for hver gang man springer ud, for hver gang man tager de skridt imod manifestation, i at lære livet, i at kunne livet, i at skabe livet, i at blive god til livet, i det hele. Det er det, du skal være. Altså, man kan være dygtig til nok så meget. Der er ingeniører, der kan det. Der er stylister, der kan det der. Der er også spirituelle, der kan det der. Men hvis vi ikke er gode til livet, så bliver vi aldrig gode nok. Fordi det er hele livets forståelse, der går ind og understøtter det hele. Der ligesom er fundamentet. Og så kan vi blive den bedste frisør. Eller så kan du blive den bedste bager. Eller hvad det nu, du vil være. Og hvad du kan lide og elsker. Så der er sådan noget velsignet og The Fool, det kommer ind kontra her i den her uge også. Og i ugen og ugerne frem her. Fordi vi ligger stadig lige på den sidste ende af den store proces her på jorden. Med en fuldmåne her den 14. Og så ugen ud, så skulle det altså gerne begynde at lette. Så man får lov. Så Forsvort kommer også ind. Skyggesidekort også her. Et lufttegnskort også her. I den her omgang. Og der er masser af feminin energi, der er masser af røde farver. Så der er rodchakraet, roden. Det er den, der sidder i bunden af dit korps, nede ved din endetarm. Og det er der, alt, hvad du har været nede i forrige liv, det her liv, familieopvækst, tidligere partnerforhold, noget, der er gået skævt, noget, der kan, altså, hvad der har været negativitet eller modstand, og alt det ligger så ned i roden. Så der er noget med at få ryddet op her nu, så du kan få manifesteret. For du kan ikke skabe det nye liv og de nye muligheder, før
du rykker dig væk fra de gamle. Så det er også det, der sker her og nu. Mm. Og bør. Vi har nemlig også Wheel of Fortune. Så der ligger her til, vi er så tæt på den store, et stort gennembrud i forhold til overflod. Overflod i kærlighed, overflod i penge, overflod i at lande de steder, du måske har arbejdet imod, eller bør arbejde imod. For det handler jo om at komme hjem. Det handler jo om at finde det inde i dig selv, for du kan finde freden ude i livet. Fordi hvis du ikke er det inde i dig selv, så kan freden ikke skabes ude i livet. Så Wheel of Fortune overflod. Jeg skal lige have et kort mere. Vi har et orakelkort, det her Earth School. Jordskolen. Livslektioner. Sjæls vækst. Du skal studere. Og higher learning. Og det giver jo også mening. Wheel of Fortune, hvis du vil være i overflod. Hvis du vil have overflod. Kærlighed. Fred. Balance. En krop, der fungerer. Et kærlighedsfolk. Forhold, der bare elsker og kan flyde uden intriger og skyggesider og problemer og skænderier, så er det ud og væk med alle de her skygger, ud og væk med alle de her tanker. Ikke at ville kontrollere livet, men gå ind i Earthskolen, som manifesterer og går efter den her sandhed. Overgiver sig til sandheden. Hvordan kan jeg manifestere mit højeste og bedste? Jeg søger min sandhed, jeg åbner mit hjerte, jeg træffer nogle valg, og så er det sådan, du skal gøre det. Så du hele tiden, okay, jeg starter måske med at åbne, du starter måske med at åbne hjertet, hvad har jeg lyst til? Så begynder du at finde ud af, hvorfor kan jeg ikke manifestere? Hvad er det, jeg sidder fast i hjertet? Hvorfor bliver mine ønsker ikke hørt? Selvom jeg vælger, og måske du ønsker at vælge os. Altså specifikt, hvad du gerne vil. Men det kommer ikke før, at hjertechakraet er helt, før sjælen er helt her i, og har skilt sig af med tredje dimension. Så det er det, der stadig ligger her med Earth School. Der er stadig noget, der skal læres. Der er stadig noget, der skal... du skal springe ud i det. Du skal dreje på hjulet. Du skal tage de skridt, der skal til. Du skal træffe de valg, der skal til. Du skal lade dig inspirere imod det. De guider, englene, andre intuitive guider, der personligt. Det, du møder på Facebook, på YouTube, whatever, ude på vejen. Naboen siger et eller andet, du hører, eller whatever. Lad dig inspirere nu for at komme Wheel of Fortune. Det er en helheds proces i at blive dig herfra. Jeg skal have den her. Jeg skal lige have en til. Jeg tager lige et par ekstra kort på de her to. Wheel of Fortune og Earth School. På de to kort har jeg fået Nine of Swords. Og The Devil. Og igen, skyggeste tegn kan jeg se her. Hvis man vil Earth School, så kan man lære at blive fri af det jorden. Jorden har jo stået 50.000 år i mørket. Det blev holdt hemmeligt for nogle af os i mange år. Jeg har faktisk for nylig, for nogle måneder tilbage, fået... Jeg kan ikke huske, hvordan jeg fandt ud af det. Jeg hørte et eller andet, tror jeg, et eller andet sted. 50.000 år har jorden stået i mørket. Det er derfor, jorden har rykket op de sidste... Det startede for 15 år siden, cirka, at skulle rykke op i 5. dimension, fra 3. dimension til 5. dimension. Fordi det var så mørkt. Jeg kan huske bare 15 år tilbage, der var mit liv også. Det var med cancer, og jeg havde kræft og alt muligt, det gik. Der var mange ting. Og så begyndte jorden at rykke opad. For at hjælpe os til at komme lettere i lyset, fordi ellers ville alt vores lys, og ville vi slet ikke kunne komme ned på jorden og vækste mere, fordi så ville mørket tage helt over. Så The Devil er lige der, og vi har Nine of Swords. Så en nier, der venter på måske et at finde det her svær, fordi at sværet her netop er det, der mangler for, at en helhed kommer. Sværene, det er skyggesider, det er mørket, det er the devil, etc. Så
Den er meget smart. Nu begynder det at regne ind til her, så jeg skal lige skynde mig at gøre mig færdig. Kan se. Så vi har lige et kort, der hedder Called Soul Gift and Training. It's time to step up. Så det er tid til at steppe op nu. Få din yang med ind i sandheden. Din styrke her med yang, den maskuline side. Ikke kæmpe, men brug den som en styrke. Called, der er noget, der kalder på dig her i den her tid. Der er sjælsgaver og træning, og it's time to step up. Manifestation, blå farve, halschakret, valg, kommunikation, manifestation. Manifestation er det, man gerne vil, men du skal ønske det, du gerne vil. Men hvis du ikke får manifesteret det, så er det fordi, der er blokering i forhold til at manifestere. Så jeg skynder mig lige lidt her, ikke? For jeg kan ikke lige nå at flytte mine ting her. Så er der et orakelkort. We the haters. Deep love, mother's milk, birth, altså portal. Så du skal føde din nye portal. Og du skal skynde dig og få alt til at glitre her i det her liv. Og så bliver min video ikke så meget længere, fordi jeg er så heldig, så lige begynder at regne. Det er fantastisk, ikke? Altså, sådan er det bare hele tiden, hver gang jeg laver noget. Hver gang vi spirituelt laver noget, så har vi modstand. Jeg kan love dig for det. Så i den her tid, nu og her, så er det dig, der skal tage ansvaret for din succes. Det er dig, der skal kommunikere. Det er dig, der skal vælge. Det er dig, der skal ind og sætte skub i det hele. Så jeg håber, du kommer i gang herfra og bliver inspireret. Og vi ses på et tidspunkt på en eller anden video. Kom godt videre.